Yes. Nu her, der skal vi til at arbejde med del 2 af Fibonacci-tallene. Og her, der skal vi udarbejde et regneark, hvor det er, at vores Fibonacci-tal de indgår. Så måden vi gør det på, det er, at vi starter op med at skrive de første tal i talrækken, som er 1, og så 1. Og så her, der kan vi lave et lighedstegn. For de af jer, som ikke ved det, så laver man et lighedstegn på Windows ved at holde Alt-Shift inde, og så trykke 0. Det vi så gør, det er, at vi venstreklikker på vores boks her, trykker plus, så venstreklikker vi på vores øverste boks her, og så kan vi trykke lige med. Her, hvis vi så trykker på kassen, vi nu har lavet, hvor der står 2, så får vi muligheden for at trække i den her lille blå cirkel. Det gør vi så. Trækker vi nedad. Og det den så gør, det er, at den fortsætter simpelthen den talrække, vi nu har lavet. Ved ligesom vi gjorde lige før, at markere kasserne for os. Og det vi så nu skal til, det er, at vi skal skrive en ny talfølge, hvor det er, at vi kigger på forholdet mellem tallene. Så vi starter her, hvor det er, at vi så siger 1'eren her, det er vores tæller. 1'eren, som vores kasse den er ud for, det er vores nævner. Så får vi et forhold på 1. Det gør vi igen. Vi siger 1'eren herop er vores tæller. Og så kassen, vi er ude foran her, det er vores nævner. Og det fortsætter vi så med at gøre. I opgaven står der, at vi skal gøre det 10 gange. Men jeg tænker ikke, at jeg vil fortsætte med at gøre det herinde. Så tæller og nævner. Den næste del, vi skal lave, der står der, at vi skal tegne en tallinje. Her, der ville det være fedt, hvis vi i stedet for en tallinje lavede et scatterplot. Og det vi kommer til at gøre her, inden at vi laver scatterplottet, det er, at vi skal have nogle tal, som vi kan sætte ind. Og det vi gør, det er, at vi starter her. Ser vi lige med. Og så markerer vi kassen den her gang. Laver et divisionstegn. Og så markerer vi kassen ud for. Så vi har et lige med tegn. Så vi markeret kassen her. Den hedder A2, fordi at den er uden for A. Den er uden for 2. Så markerer vi A3, fordi den er uden for A og uden for 3. Og her der spørger den så, om jeg gerne vil udfylde, fordi at den er jo så smart, at det tænker den nok, jeg gerne vil. Jeg har dog tænkt mig at sige nej. I må gerne sige ja, når det er. Jeg har simpelthen tænkt mig at trække i kassen, lige for at sende den hjem, at det er det, vi gør. Yes. Så har jeg fået en talrække med en masse decimaltal. Her, der kan vi så kigge på decimaltallene, og så kan vi sige noget om, hvordan de her Fibonacci-tal ligesom udfolder os. Men hvis det er, at vi også gerne vil prøve at se det, så skal vi nok lave noget, der hedder et scatterplot. Og det gør vi ved at markere vores tallinje. Det gør vi ved at venstreklikke og så trække ned. Og så trykker vi Insert. Chart. Og så får vi sådan en fin en heroppe. Men det er en linjechart, og det er ikke det, vi gerne vil have. Så vi går herover i højre side. Der er en kasse, der er poppet op for os. Og så vælger vi et scatterchart. Og det ser så sådan her ud. Og her der kan vi se, at vi starter med 1. Så går vi under. Går vi lidt over. Lidt under. Og så begynder vi ellers at finde noget, der minder om det samme tal igen og igen.
Yes, nu burde de være klædt tilpas på til at lave opgaven på egen hånd. I kan spole frem og tilbage så meget i videoen, som I ønsker. Så god arbejdslyst.